Welcome back to WeTune 2030. And today I'm going to go talk to Steen Hildebrandt. And I'm really looking forward to hearing about what he thinks about SDG number 8, but also his take on what should we do as an individual to become more sustainable today. Det er ikke muligt, efter min bedste mening, at fortsætte den form for simpel, kortsigtet økonomisk materiel vækst, som vi har kendt til i de sidste 50-100 år, for det er der, det virkelig er gået hurtigt. Det er umuligt at forestille sig. Det skal gøres mere og mere uattraktivt at forbruge og producere ikke bæredygtigt. Og overfor det skal det gøres mere og mere attraktivt at producere og forbruge på bæredygtige måder. Hvad kan jeg som enkelt person, eller hvad kan jeg gå ud og gøre i dag, til at skubbe den dagsorden? Ja, men det jeg gør er meget vigtigere end det jeg siger, at det betyder noget. Så man kan sige, at jeg kan disponere anderledes. Jeg kan købe anderledes ind, når jeg går ned og handler. Kommer det fra langt bort i stand, så kan jeg prøve at dreje mit forbrug over mod noget, der er produceret tættere på mig. Så den rigtig kloge virksomhedsleder satser mere og mere på bæredygtighed. Dels fordi det i sig selv er godt, men også fordi det er vejen til at overleve som virksomhed, efter min mening. Så jeg tænker, vi skal virkelig fatte lid til både unge mennesker og i det hele taget til borgerne, til husholdningerne på den ene side og til virksomhederne på den anden side. Og så skal vi oven i det forsøge som borgere, som vælgere, at presse på vores politikere. Sådan så politikerne også. Politikerne ved alt det her. Verdensmålene repræsenterer en form for nødvendighed. Ja. Vi skal ændre kurs på en række områder, og vi, det er os alle sammen, og vi kan ikke alle sammen lave revolutioner, men vi kan alle sammen lave ændringer, som peger i den samme eller de samme retninger. Noget andet det er, at der er mange ting, der tyder på, at nogle af de ændringer haster, så det ikke er ligegyldigt med hastigheden. Det at være til stede i nuet, og det at finde kvalitet i det at være, i stedet for det at få mere og mere materielt fysisk, det er noget, det er noget, som mange af os skal lære igen. Der er faktisk mange, som jeg gerne ville vælge, og af dem vil jeg vælge Martin Keller, som er ansat i Københavns Kommune, og der er han verdensmålskonsulent.